Velkommen tilbage til Game Test. Mit navn er Nikolaj Lykkegaard, og i det her afsnit skal vi ikke snakke mere om Dark Souls. Jeg lover det. For der er nemlig udkommet en masse store spil hen over de sidste 14 dages tid. Blandt andet Super Mario Odyssey og Call of Duty World War 2. Men vi skal ikke kigge på nogle af de spil som det første. Vi skal i stedet kigge på Gran Turismo Sport. Så vi stiller om til vores allesammens yndlings nordtysker. Det er der, han er fra, tror jeg. Føn. Langt om længe har serien fundet vej til PS4, og nu kommer det, alle Gran Turismo-fans har ventet på i meget, meget lang tid. Gran Turismo Sport. Åh, hvor har vi længes efter at køre hundredvis af dejlige biler og klare en masse forskellige challenges. Og alt det får vi i Gran Turismo Sport. Garanteret. Garanteret. Ikke. I Gran Turismo Sport går serien i en helt ny retning. Glem alt, hvad I tror Gran Turismo er. I denne udgave handler alt om competitive online racing og e-sport. Spillet har ingen singleplayer-kampagne, men kun nogle challenges, hvor allerede en god procentdel af spillets offline-indhold udgøres af, at man lærer, hvordan man kører lige ud, bremser og drejer et sving. Woohoo! Der er heller ikke særlig mange tracks, og kun omkring de 150 forskellige biler. 150 lyder måske okay, men lad os lige se på det. Vi vælger et mærke. Lad os tage Ford. Okay, ind i showroom. Der er 6 biler, så hvad har vi her? En Ford Focus, en ny Ford Mustang, en Mustang, endnu en Mustang, en mere, og til sidst rallyudgaven af Ford Focus. Ligeledes er der 3 versioner af Lamborghini Huracan og en del andre modeller, som findes flerdobbelt. Gameplayet er rigtig godt. Styringen er dejlig direkte og super præcis. Men Gran Turismo slogan er jo The Real Driving Simulator, og det er det i hvert fald ikke. Det er et eller andet sted midt imellem arcade og simulation, og føles noget mere arcade, end man lige havde forventet. Der er dog et sted, hvor det virkelig halter på gameplayet, og det er fysikken. I kampens side kan det godt ske, at man kommer til at skubbe til en af de andre biler, og her føles det lidt som at køre i radiobil. Et lille skub, og så glider de bare afsted. Ligeledes bliver man heller ikke bremset særlig meget, hvis man kører direkte op af autoværnet. Og man kan tit bare holde speederen i bund og håbe på, at man kommer fri igen. Hvis man vil gå all out på online-oplevelsen, så er der nogle få ting, der skal være styr på. Som at spillet kører stabilt, serverne ikke crasher, og man bliver matchet imod spillere tæt på ens eget niveau. Og alt det er virkelig godt i det her spil. Men perfekt det er online-delen alligevel ikke. Inden man må spille online, skal man se 2 videoer om sportsmanship, og at der tale om en kontaktløs sport. Det er en rigtig fin idé, og de fleste spillere prøver også at overholde disse retningslinjer. Desværre fungerer penalty-systemet ikke super godt. For det meste bliver man straffet for sine egne dumheder. Og du får tit en tidsstraf, hvis du snitter et hjørne, blokerer en anden spiller eller skubber til en anden bil. Men desværre er det også tit ofrene selv, der bliver straffet. Et eksempel. Du kører bag i en og skubber ham ud af banen og får derfor en 10 sekunders penalty. Det giver mening. Men at spilleren, du skubbet ud, ligeledes risikerer en straf, fordi han unødigt krydset kørebanen og dermed forstyrret de andre spillere, det giver overhovedet ikke nogen mening. Et andet problem med online-delen er, at man ikke kan lave andre ting i spillet, mens man venter på, at løbet starter. Så hvis du ikke har lyst til at køre træningsrunder, inden kvalifikationen går i gang, så er der ikke noget andet at lave, udover at sidde i lobbyen og glo på timeren. Online-oplevelsen er rigtig god, men jeg synes bestemt ikke, at den er så meget bedre end i andre racerspil, og slet ikke så fantastisk, at det kan retfærdiggøre den manglende singleplayer-kampagne. Det her spil er et multiplayer-spin-off af Gran Turismo-serien, og virkelig kun noget for dem, der virkelig går op i online-racing. Og det faktum, at det stadigvæk hedder Gran Turismo, er næsten misvisende, da det her spil næsten ikke indeholder noget af det, som de fleste forbinder med serien.
Fire Emblem Warriors lyder egentlig sådan lidt sært, men måske det er en blanding af to forskellige ting. Jeg er ikke helt sikker, men jeg ved, at Tanja hun i hvert fald kan fortælle os noget mere om det, så lad os bare stille om til hende. Fire Emblem er en af Nintendos mest populære serier, og efterhånden har det en del udspil. Dynasty Warriors har ligeledes en del udspil, og nu er der ligesom med Hyrule Warriors kommet en ny hybrid. Fire Emblem Warriors. Jeg har glædet mig rigtig meget til Fire Emblem Warriors. Ikke blot fordi jeg er vild med Fire Emblem og dens evne til at fortælle gode historier, men også fordi jeg elskede Hyrule Warriors. Så forventningerne de var tårnhøje, men kan spillet leve op til den? Du starter som de to søskende Rowan og Lyanna, der er prins og prinsesse af kongeriget Atolis. Pludselig overfaldes kongeriget af mystiske monster og tager deres mor til fange. De to kan dog undslippe og prøver nu at redde deres kongerige. Take this shield and hurry to the temple. Mother, we can't just leave you behind. There isn't time to argue about this. Prince Darius, please watch over my children. You have my word. Come on, we have to go. Det får de hjælp til fra velkendte Fire Emblem-helte, som ligesom monsterne er kommet til Atolis på mysteriøs vis gennem pludselig opståede portaler. Spillet giver dig mulighed for frit at vælge, hvilke karakterer du vil spille som, og du kan også skifte mellem de enkelte karakterer under kamp. Jeg gik i starten svært glip af forklaring på, hvordan jeg skifter mit hold ud inden kamp, så i lang tid kæmpede jeg med det samme hold. Det viser bare, at man skal være meget opmærksom på forklaringerne i begyndelsen af spillet, for det har et ret komplekst level-up og kampsystem. Fire Emblem-følelsen er blevet rigtig godt integreret i Warriors-universet, både grundet de mange karakterer, men også fordi der er rigtig mange velkendte elementer fra serien, der er taget med på bedste vis. Du kan for eksempel ændre din helters klasse, der som sædvanlig medfører store stat-boosts. Også de velkendte svagheder, enhederne har over for bestemte våbentyper, er blevet implementeret i spillet. Således får du bare et kæmpe problem, hvis din Pegasus Knight står alene over for en bueskytte og ikke får hjælp. Dertil kommer, at kampen har et højt tempo, og du skal holde tungen lige i munden for ikke at miste overblikket. Og så er det godt, du kan give dine helte meget konkrete beskeder, f.eks. om at beskytte en allieret, eller kæmpe mod én bestemt modstander. Put me in. Leave it to me. Rowan, do you know these people or something? Selve historien har desværre ikke den store dybde og det fangende niveau, man ellers er vant til fra Fire Emblem-spillene. Den er god nok til at bære dig igennem, men ellers prøver den bare at give en god undskyldning for, hvorfor Fire Emblem-karaktererne er havnet her i Atolis. Dine karakterer får stærkere og stærkere bånd efterhånden, som du kommer gennem spillet, ved enten at hjælpe hinanden i kamp eller slå sig sammen. Derved kan du så låse op for små cutscenes, når du opnår en høj bonding-grad. Det hjælper altså også lidt på mangel af egentlig historie. I'm so grateful that you're on our side. I'll never forget what you've done for us. It has been an honor. Even if I am able to return to my world, you will always hold a place in my heart. I guess we better get out there, right? I'll do my best to keep you safe. And I you. Udover story mode er der også history mode, hvor du kan kæmpe dig igennem små kort og derved samle flere collectibles som Anna's Mementos eller items for at forbedre din karakter. Det minder således meget om adventure maps for Hyrule Warriors. I make my own future, and it's one you'll not live to see. Fire Emblem Warriors kører meget efter samme princip som Hyrule Warriors, så hvis du kunne lide det, så vil du også kunne lide Fire Emblem Warriors. Johannes gav Hyrule Warriors 4 stjerner dengang. Jeg vil nok have givet det 5, så det samme gør jeg med det her spil. I slutningen af 90'erne og starten af 00'erne var 2. verdenskrig et stort emneområde for first-person shooter-spil. Der er gået en del år siden da, men nu er Call of Duty tilbage på samme sti med Call of Duty World War 2. Lead them straight and cruel. Their own belong hard.
Call of Duty er en af spilhistoriens allerstørste serier, men det er også en serie, der hen over de sidste små 10 års tid er blevet mindre interessant for hvert år, der går. Spillene sælger stadig, men det er som om, at spilserien for hvert årlige udgivelse i højere og højere grad famler efter det, der skal gøre spilserien relevant igen. Efter sidste års temmelig bizarre, men rimelig interessante forsøg på sci-fi krigsførelse i Infinite Warfare, er Call of Duty-serien i år gået helt tilbage til rødderne. Det er nemlig tid til at gøre det, som serien i sin tid blev kendt for, nemlig at plaffe masser af nazister under 2. verdenskrig. Men lad os være ærlige. Kunne Call of Duty overhovedet have fundet på noget mere uambitiøst end at vende tilbage til udgangspunktet og tilbage til 2. verdenskrig? Er løsningen på spilseriens underliggende problemer rodfæstet i lokaliteten og ikke i gameplay? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at Call of Duty har glemt at forny sig, og jeg ved, at det ærligt talt var temmelig kedsommeligt at spille mig vej igennem Call of Duty World War II. Bunker's clear, let's go! Det store problem med Call of Duty World War II er, at kampagnen er irriterende uambitiøs. Historien kunne nærmest ikke være mere generisk med en række kedelige standardkarakterer, der kunne være skrevet af enhver, der har bare set en eller anden tilfældig 2. verdenskrigsfilm. You ready? That's what happens when you try to hustle a hustler. Now. You get flush. No freaking. ILO had enough fighting him for two men. I said never shake hands with a Jew. De enkelte setpieces er ofte set før i andre spil, og generelt byder kampagnen på en masse forskellige små kampzoner, hvor man skal skyde en række fjender, før man kan rykke lidt længere frem. Det hele føles, som Call of Duty-serien altid har gjort, mest af alt som et underligt skydetelt, og det er med et meget genbrugt ord simpelthen bare kedeligt. Der er et par små nyheder i kampagnen. Hver ens venner har en række specielle evner, som man kan bruge, hvis man er i nærheden af dem. Og det gør, at man i modsætning til tidligere spil i serien, forsøger at holde sig tættere på vennerne. Eksempelvis så recharger man ikke længere liv, og skal i stedet bruge medkits, som ens venner gladeligt kaster til en. Det fungerer i praksis fint, men jeg manglede aldrig rigtige medkits, så det eneste jeg egentlig skulle gøre anderledes, var at trykke på en enkelt knap. Multiplayer-delen er selvfølgelig der, hvor de fleste Call of Duty-fans vil tilbringe det meste af tiden. Men her er spillet nærmest reduktionistisk i sin tilgang. Hvor de sidste par år har handlet om at øge mobiliteten, er World War II skåret helt ind til benet, og det føles mest af alt som at spille Call of Duty 4. Der er masser af spilmuligheder i multiplayer, og flere af dem også temmelig sjove, men grundlæggende så er multiplayer en velfungerende, men underligt uambitiøs oplevelse. Og så er der selvfølgelig den klassiske zombies-funktion, hvor man kæmper mod onde nazist-zombier, for normale nazister er jo slet ikke onde nok. Faktisk så er zombies-delen virkelig blevet udbygget gennem de sidste par år, i en grad så det på mange måder føles som spillets primære historieoplevelse. I år byder spillet på en lang række berømtheder, som spiller de fire forskellige helte. De spilles af Ving Rhames, David Tennant, Catherine Winnick og Elodie Young, og den onde doktor spilles selvfølgelig af kultskuespilleren Udo Kier. Jeg kan faktisk rigtig godt lide zombies-oplevelsen, men den fortjener egentlig at blive udbygget til sit eget spil. For her føles spildelen stadigvæk lidt for meget som noget, der bare er klistret på. Oh.
Det absolut bedste ved Call of Duty World War II er, at spillet er sindssygt flot og lyder som en million. Spillet føles simpelthen bare dyrt, og det er i sig selv imponerende bare at opleve Call of Duty i fuld flor. Der var tider i kampagnen, hvor jeg var virkelig imponeret, men god grafik kan kun underholde i kort tid. Oh man, I'm bleeding out. Just... That's it. Call of Duty World War II er en velfungerende oplevelse, men det er også en oplevelse, som jeg og masser af andre Call of Duty-fans har haft mange, mange, mange gange før. Hvis du stadig er en af dem, der glæder sig til den årlige udgivelse i Call of Duty-serien, så er der som sådan masser at komme efter, men forvent ikke revolutioner af den stagnerede spilserie. Vi var jo som bekendt en tur på Gamescom tilbage i august, og der var jeg så heldig at få lov til at prøve Air Memories of Old. Dernede der var det en fantastisk oplevelse at dykke ned i det meditative spil, mens der var så meget stress og jag omkring os. Jeg var ret spændt på at se, hvordan det ville måle sig, når jeg nu sad og spilte det derhjemme i stuen. Jeg har taget et kig på Air Memories of Old. Air Memories of Old er et spil, der fokuserer på udforskning og opdagelse i en fremmed, anderledes og magisk verden. Det gør det lidt svært at stå og fortælle en masse om, for jeg så egentlig helst, at nye spillere gik til spillet helt uden at vide noget. Jeg kommer dog til at afsløre en lille smule af det, der gør spillet magisk, men forhåbentlig så vil det lure nye spillere til, for jeg kan godt afsløre først som sidst, at jeg er blevet fælt vild med Air. Air Memories of Old er et atmosfærisk puzzle- og udforskningsspil. Det lyder helt sikkert som noget, der er set før, men hvis ens nysgerrighed bliver fanget af den indledende sekvens, og man derfor ledes gennem den dystre og mørke grotte, så støder man på denne magiske prompt på skærmen. Min interesse var i forvejen vagt, men det er dette ene magiske øjeblik, at spillet virkelig åbner sig for mig. At flyve i Air var et magisk øjeblik første gang jeg spillede spillet, og den følelse holder stadig fast i mig. Spillets indbydende, magiske og eventyrligt æstetiske stil rammesætter udforskningen på jorden såvel som i luften, og så passer musikken simpelthen bare helt perfekt. Hvad end du flyver i den kolde nordlige region, hvor klokker guider de rejsende, eller du flyver omkring det store træ i Lifeless Grove, eller den alt tilstedeværende stilhed i centrum af gudernes land, så tilføjer musikken et ekstra æstetisk lag, der virkelig gør spiloplevelsen magisk. Airs hovedperson er Oak, en shapeshifter, der er på sin pilgrimsfærd gennem gudernes land. Allerede i det første tempel, hvor spillet starter, viser det sig, at hendes færd skal være anderledes. Rejsen er fuldstændig styret af en selv. Man kan modtage råd og en separat fortælling ved nogle beboere i The Settlement, men man bestemmer selv, hvor man vil hen og hvilke templer man vil besøge. Og historien er designet således, at man aldrig går glip af noget, ligegyldigt hvordan man vælger at gribe det an. Og faktisk så er spillet centreret omkring Oaks pilgrimsfærd, hvilket gør, at det netop er rejsen, der kommer i fokus. Man føler sig aldrig tvunget ned ad en vej, og langt det meste af tiden føler man sig fuldstændig i kontrol. Airs fokus er på oplevelsen af at rejse gennem det fortryllende Land of the Gods, og det er virkelig en fryd. Man tilbringer langt det meste af sin tid flyvende rundt, mens man lytter til musikken og verdens lyde. Men de mange templer er faktisk lige så atmosfæriske, eventyrlige og spændende. Puzzlesekvenserne er til tider på grænsen til det alt for lette. Men i sidste ende så er ikke et seriøst puzzlespil. Jeg var dog specielt vild med en puzzlesekvens med musik som mekanik. Det er simpelt, men enormt effektfuldt i at skabe en dybere atmosfærisk stemning i det store tempel. Air Memories of Old er en meditativ spilrejse for nysgerrige sjæle, og jeg tror, det er lykkedes for mig ikke at afsløre alt for meget. Jeg kan kun anbefale, at man giver det her spil et forsøg. Det står knivskarpt som et af de allerbedste indie-spil her fra 2017.
Hvis man er fan af Nintendos udgivelser, så har man helt sikkert set rigtig meget frem til Super Mario Odyssey. Så det er bare et spørgsmål, om det kan leve op til alt den hype, det står overfor. Mathias Bjørnskov har taget et kig på det, og lad os bare se, hvad han siger. Super Mario er nok for mange det største, mest genkendelige ikon inden for spilmediet. Mario har nemlig i dags dato medvirket mere end 250 spil, men ufatteligt nok er der kun to af de spil, som har været open world 3D-eventyr, Super Mario 64 og Super Mario Sunshine. Mario 64 udkom i 1996, og Sunshine udkom i 2002. Det er derfor nu 15 år siden, at Mario sidst har kunne slå sig løs i en 3D-verden, men nu er det endelig sket igen. Super Mario Odyssey er landet på Nintendo Switch og er klar til at tage verden med storm. Super Mario Odyssey fortæller endnu et kapitel i den evige historie om den onde Bowser, der uden grund kidnapper Princess Peach. Det er nu, som altid, op til Mario at redde dagen, og du skal derfor nu jagte Bowser igennem en række meget forskellige verdener i dit luftskib, The Odyssey. Med på rejsen har Mario denne gang en ny ven i form af den talende hat Cappy, som introducerer en ny, meget innovativ gameplay-mekanik kaldet Capture, der giver dig mulighed for at overtage spillets fjender. Dette åbner op for nogle helt nye måder at løse gåder og klare baner på, da alle de forskellige fjender har nogle helt andre færdigheder end Mario. Du kan f.eks. overtage de klassiske Goombas, som kan stables oven på hinanden for at nå op til hidtil uopnåelige højder, eller overtage en nærmest fotorealistisk, ustoppelig T-Rex, der kan smadre igennem alting. Der er 52 forskellige fjender at overtage, og det er en fryd bare at fjolle rundt med dem, såvel som at udforske de mange forskellige muligheder, dine nye færdigheder kan bruges til. Super Mario Odyssey er nemlig spækket til randen med hemmeligheder, og det er derfor også virkelig underholdende at gå på opdagelse, for der er intet plads, der er gået til spilde i de 16 store, fantasifulde og vidt forskellige verdener. For at komme videre i spillet, skal man denne gang indsamle Power Moons. I forhold til stjernerne fra de tidligere spil er der dog væsentligt flere måner, faktisk hele 999 af slagsen, og man stod derfor også på dem langt hyppigere. Månerne kan bruges til at åbne op for et væld af kosmetisk ekstra materiale, heriblandt en masse kostymer, som alle kommer fra tidligere Mario-spil. Der er dog stadig, som i tidligere spil, en unik udfordring knyttet til hver enkelt moon, men ikke nødvendigvis en decideret bane. Som regel så finder man dem på et hemmeligt sted via en kløgtig gåde eller igennem en udfordring, men uanset hvad, så er de altid enormt belønnende at opstøve, for man føler virkelig, at der er lagt voldsomt meget kærlighed i hver enkelt måne. At styre Mario føles også bedre og mere flydende end nogensinde før, og tilføjelsen af Cappy åbner også op for nogle nye måder at komme fra A til B på. Cappy kan nemlig også bruges som et afsæt til at lave et ekstra hop, hvilket kan bruges meget kreativt til at nå stort set alle steder hen. Nogle gange kan man faktisk være helt fristet til at prøve at bruge disse hop til at bryde de forventede usynlige vægge, der gemmer sig udenom enhver verden. Men ufattelig nok så lader det til, at Nintendo har testet alle mulige scenarier, for uanset hvor meget man prøver at udfordre banedesignet, så bliver man mødt med en eller anden form for belønning i stedet. Det er spildesign på et niveau, jeg aldrig før har set, og det resulterer i, at ens egen kreativitet og tilgang til spillet, sammen med Nintendos intention om, hvordan spillet bør opleves, bindes sammen på en fuldstændig forrygende, helstøbt måde, som i min optik bør sætte standarden for alle fremtidige platformspil. Udover det vidunderlige gameplay er musikken som altid også fantastisk, og derudover så er Odyssey også et af de flotteste, mest detaljerige spil, jeg længe har set. Det er blødende smukt og decideret magisk at se på. Det eneste egentlig negative, jeg kan sige om Super Mario Odyssey, er, at spillet til at starte med tager lidt tid om at komme ordentligt i gang. Det tog mig et par verdener, før jeg virkelig begyndte at blive fanget af spillet, men da jeg først nåede til New Donk City, blev for alvor fortryllet. Here we go, off the rails, but you know it's time to raise our sails. Efter New Donk City, så gik det dog også kun én vej, og det var opad, for spillet bliver bare konstant vildere, større og bedre, jo længere du kommer. Historien egentlig er ikke den længste, men kulminerer i en fantastisk forening af nostalgi og nutidigt gameplay med en af de bedste bosskampe, jeg har oplevet i et Super Mario-spil. Og efterfølgende bliver det fuldt op med nogle fantastiske overraskelser. Faktisk begynder spillet nærmest først, når du har klaret det. Det er ikke som et New Game Plus, men mere som en forlængelse af et i forvejen fantastisk eventyr.
Jeg kunne blive ved med at snakke i lang tid om, hvor fantastisk jeg synes Super Mario Odyssey er, men hymnen af det hele, det må være, at det er det bedste Mario-spil nogensinde, og faktisk også et af de bedste spil, jeg nogensinde har spillet. Punktum. Det var alt, vi havde for denne gang, men husk, I kan tjekke vores YouTube ud og vores Facebook ud, hvor vi udgiver en masse andet indhold, anmeldelser, der kommer med i programmet, og vores segment, vi kalder Hurtig Snas. Men indtil næste gang, så spilles vi ved derude. Ha' det godt!